Efter 6 uger på skolebænken i New York i en kælder, er halvdelen af min studietur i USA gennemført. Her ser du optagelser fra kælderen i New York på universitetet ved Washington Square. Vejret i The Big Apple er til tider helt vanvittigt, som her, hvor himlen pludselig åbnede sig i flere timer med regn, lyn og torden. So what do you think about the weather in New York? I think it sucks. Why is it so wet and loud? It's very frightening. It is not at all like this in California, but it is sunny and bright all the time. God, it's rainy, it's not summer. He's an actress again. We like it. New York er jo kendt for sit spirende natteliv. Her på en højhellig søndag aften på klubben Hero. Og så tror jeg, at jeg fandt Grand Prix Carolas vindmaskine ved Hudson River. Byen er jo ikke overdænget med strande, så man har udbygget små badeøer, som her Christopher Pier i forlængelse af den berømte gade Christopher Street. Ja, se helikopteren. Er det ikke utroligt, at det kunne lade sig gøre at kollidere med et fly, med 9 mennesker døde tidligere i august måned? Der er masser af bar og popper i byen. Her er vi på sportsbaren Kendall's på 9th Street på 3. Avenue. Siden jeg hele tiden befandt mig omkring universitetet, så skete der mange markeringer. Som her, hvor det var debat i forkant af det amerikanske primærvalg i september, hvor også Obamas helsereform skal til afstemning. Nemlig sådan snyder man publikum i New York City. I det tilfælde er det gøjler, som har indtaget Washington Square Park og taget publikum som gidsler og lovet måske lidt mere, end de kunne klare at gennemføre. Med en vagthund, men er det en hest? Okay. It's a great Dane, blev det forklaret fra vores kaliforniske venner. Det er en hund. Og med endnu et monsteruvær, så afslutter jeg denne rapport fra New York City. En wrap-up på de første 7 uger her i The Big Apple. See you!